Vi ses. Ej, for Jeg kæmper for at prøve at få den til at fungere. Det går ikke. Han taler til mig. Hold da. Det synes jeg egentlig selv var noget bøvl. Puha. I næste uge, der har vi gavesækken fyldt af præmier. Ej, må jeg ikke tage den? Ja, det er lige noget af det, som vi når at få klippet væk, inden vi viser jer programmet. Vi kan nemlig også kage rigtig meget i den herinde. Ja. Nu har vi været rundt og samlet alle stemmekortene ind, og vi har fået talt stemmerne sammen, så nu er vi klar til at vise jer de 3 videoer, der er gået videre til kampen om århundredets bedste hjemmevideo. Så, den første video, der gik videre med 32 stemmer, det var Drengen med vandhanen, som han aldrig rigtig fandt ud af, hvordan virkede. Den næste, der gik videre, det var den unge tyr, som var lidt for tidlig på den med hensyn til det der. Og den sidste, det var isgyseren. Det var de 2 små drenge fra Grønland, der ikke helt kunne blive enige om, hvem der må tage bid af isen her. Nu gælder det stemmemaskinerne. I må meget gerne komme herop i baren og kaste jer over dem og stemme for den video, som I synes skal kåres som århundredets bedste hjemmevideo. Og imens så skal vi se en af de udenlandske videopakker, som vi herinde i Kagemanden simpelthen ikke kan få nok af. Og det ved jeg, at der er mange af jer, der heller ikke kan. Så olé! Simpelthen meget høj kagemandsfaktor, det her. Nu vil jeg lige udløse lidt af spændingen og se, hvordan det står til med afstemningen. Det står sådan til, at den gule fører, det er altså tyren, den har fået 12 stemmer. Den lille dreng med vandhanen, han ligger som nummer 2 med 9. Og den grønne, så de 2 små drenge fra Grønland, de har fået 5 stemmer. Jamen, så nærmer vi os jo en afgørelse. Det vil sige, at vi også nærmer os enden. Så synes jeg lige, vi skal kigge lidt på nogle danske ender.
Spændingen udløses. Har I fået bukserne på alle sammen? Vi skal se, hvem der har vundet århundredets bedste hjemmevideo. Det blev simpelthen den røde, der vandt. Den slog den grønne. Lad os give den en hånd. Det blev den lille dreng med vandhanen, der gik hen og vandt. Og den grønne kom altså på andenpladsen. Det var kampen om ispinden, og den med tyren kom så på tredjepladsen. Så det er Ole Nielsen, Nykkerosevej 4 i Køge. I har vundet en rejse 14 dage, 4 personer til Florida i USA. En uge i Miami, hvor vi sætter en bil til rådighed, og så en uge i Orlando. Rigtig, rigtig stort tillykke til jer. Så synes jeg selvfølgelig, at vi skal se århundredets bedste hjemmevideo igen. Simpelthen væltet ind med bånd i den her sæson, og vi har langt fra kunnet nå at vise dem alle sammen. Men det skal I altså ikke være kede af, fordi de bånd, vi kan bruge, de kommer bare med i næste omgang. Fordi når dagene bliver længere, og træerne de springer ud, så er kagemanden og hele kageholdet tilbage igen. Derfor så skal I bare blive ved med at sende jeres bånd ind til os. Vi vil gerne have alle kiks, så vi kan grine af dem til sommer. Og vi vil også gerne se jer for eksempel give den som sangstjerner eller som John Travolta dansestjerner. Simpelthen alle kiks er velkommen, og bare send dem ind på adressen, som kommer her på skærmen lige om lidt. Så sidder kagemanden klar inde på chatten her for sidste gang. Så klik ind på www.dr.dk/kagemand. Nu vil Søren, kagemanden, som er løbet ind på chatten, og jeg gerne sige tusind tak for denne gang. Vi ses igen til foråret. Jeg håber, I får et dejligt forår. Ha' det rigtig godt, og hej så længe.